Jeg er Nikolaj, Og jeg hedder Benedikte. og i dag der skriver vi med Tromborg. Hvis jeg skulle beskrive sommeren på 3 år, så skulle det være glæde Lyse pastelfarver. og masser af energi. Vores favorit sommerdestination, det er nok Sydfrankrig. Uden tvivl. Vi elsker at være nede ved stranden og nede ved havet og bare nyde det varme vejr. Og så har jeg sådan en ambition om, at jeg godt vil en lille sejltur op ad den svenske skærgård med nogle kammerater. Og der skal man have solcreme på, ikke? Det vi godt kan lide ved solcreme, det er, at den er super let, dejlig nem at smøre på og sive hurtigt ind. Så er den heller ikke så fedtet. Altså, jeg kan godt forestille mig, at man tager den på, og så glemmer man lidt den af der. Man skal ikke tænke over, at den sætter sig i tøjet. Det er jo dejligt, at den er produceret i Danmark. På Tromborgs fabrik i Jylland. Det gør det noget, man godt vil støtte op om. Og ikke mindst duften. Den dufter helt fantastisk. Og det er sjovt, hvordan det der med dufte, det tager virkelig en tilbage, og sådan, man associerer det med minder. Mit tidligste sommerminde, det er, da jeg voksede op nede i Sønderjylland på Schackenborg. Jeg har kørt rundt i sådan en miniatyrudgave af en traktor og samlet grøntsager og frugter op i vores køkkenhave. Og så fragtede dem over til min mormor, så vi kunne lave noget god mad.